prøve at skyde den over, og vi tager et par skud, flytter dem så langt, vi nu synes, at det giver mening tilbage. Ej, ej, ej. Så sparker nu med den nye bold, i stedet for. Jamen, det var jo interessant at se, hvor meget længere de faktisk kunne sparke med den nye bold i forhold til femmeren. Altså, vi nåede jo ud til fjerde, trejlerække, femterække, hvor de stadig kunne skyde over bolden, og vi andre også kunne få den til at skyde. Ja, en gang imellem. Ja, i forhold til, at med femmeren, der nåede vi jo til kejl 1 og 2. Ja. Så der er helt klart, der er store forskel. Der er vi godt sparket der. Så vi snakker om, det er langt ud fra, at man kan... Ja. Nå, lad os have nogle hjørnsmark, skal vi ikke gøre det? På vores niveau, når vi bliver trætte og altså ikke kan lave afleveringer langt nok og ordentligt, fordi at bolden måske er lidt for tunge. Altså, det er da frustrerende, ikke? Det er da død frustrerende. Altså en af de ting, som vi oplever med hjørnsmark standardsituationer, det er også, om vi kan få bolden langt nok ind, sådan så vi kan spille på fjernest hjørne nogle gange. Det er svært, den rammer faktisk altid ned på ved første stolpe. Og det håber vi selvfølgelig også, at de nye bolde kan hjælpe til, at vi får lidt mere rum, der kan blive sparket ind i, lidt flere varianter af farlige ting, de kan arbejde med. Så det er det, vi prøver nu, så selvfølgelig også at ind og se, om de kan få lavet indlæg til hovedstød til dem, der står herinde foran. Man spænder meget med kroppen, når man skal sparke til en tung bold. Og der tror jeg også, at sparkene egentlig bliver væsentligt bedre ved, at man ikke spænder så meget i kroppen. At man bare koncentrerer sig om det tekniske, i stedet for det der med at få fart i benet og i bolden. Man bruger mange mere kræfter på at skyde til de gamle bolde. Man bliver hurtigere træt med de store. Ja. Jeg tror, at man tænker mere, at man bare vil skyde og prøve at få den højt op, i stedet for at placere den, altså hvor man gerne vil have den. Ja, med de tunge. Ja, fordi du bruger mange kræfter. Laver I tit langskudsmål lige? Nej, meget sjældent. Det er vi faktisk heller ikke så gode til. Sådan, nej, det ikke så tit. På lidt højere plan. Og det kan man sige, hvis man spillede med sådan en her, det kunne da være veldig interessant at se, om man kunne få det aspekt med i spillet også.